Epoke i vejen fremstiller glatførbekæmpelsesudstyr, og blandt det der er der en del beholderløsninger, hvor man har behov for at svare store konstruktioner, og til det har man tidligere anvendt store fiksturer. Og målet med voucheren var at få undersøgt muligheden for at undgå større fiktureringsopgaver. Teknologien, som vi ønskede at undersøge, det var et udviklingsarbejde, der har været på Fraunhofer, hvor man havde formået at genkende emner og deres position i rummet, således at svejserobotten kunne korrigere programmerne, de teoretiske størrelser i forhold til de faktiske fysiske forhold. Og det er blandt andet brug af noget stereokamera og nogle sensorer i 3D, som gør, at vi får korrigeret programmerne korrekt i forhold til det fysiske form på emnet. I forbindelse med det arbejde, vi så har gjort omkring adaptiv svejsning, der har vi måttet konstatere, at den teknologi der er, og programmeringsflade, der er i forhold til at kunne kontrollere robotterne, ikke er på et niveau, der kan håndtere de relativt store emner i den relativt komplekse sammenhæng, som Epoke fremstiller emner i. Og det har været en vigtig information til Epoke. De har så forberedt deres proces fremtidigt for de her ting, der er i gang sat et videreudviklingsarbejde med Fraunhofer, hvor vi prøver at videreudvikle den her teknologi, så vi opnår muligheden for at anvende den på de relativt store emner og komplekse emner.